Det er jo en dybt tragisk sag for den her familie, og derfor skylder vi familien at få undersøgt sagen til bunds. En hel familie blev indlagt med symptomer på forgiftning. Nu vil Styrelsen for Patientsikkerhed undersøge hele forløbet for at afdække eventuelle fejl. aften. Styrelsen for Patientsikkerhed går nu ind i sagen om de 11 familiemedlemmer, der torsdag i sidste uge blev indlagt på Rigshospitalet med mistanke om forgiftning efter at have spist svampe. To af børnene døde, mens to andre har fået transplanteret organer. I dagene op til havde familien flere gange fat i sundhedsvæsenet, men på intet tidspunkt opdagede lægerne, hvor alvorlig situationen var. Nu vil Styrelsen for Patientsikkerhed have opklaret, om der er sket fejl. Vi kigger efter, hvordan de pågældende sundhedspersoner har undersøgt børnene, hvad de har spurgt ind til, og hvordan de har handlet på baggrund af de oplysninger, som de har fået. Flere har i de seneste dage lagt breve og blomster ved familiens bogpæl i Haslev på Sjælland. Familien blev behandlet for forgiftning af svampe, men det er endnu usikkert, om det så er årsagen til, at de blev syge. Familiens ældste søn siger til DR Nyheder, at de øvrige familiemedlemmer ganske rigtigt har spist svampe, men det var nogen, de havde købt i supermarkedet. Lad os lige se, hvordan familiens kontakt med sundhedsvæsenet forløb i dagene op til dødsfaldene. Mandag i sidste uge henvender forældrene sig til deres egen læge i Haslev. Dagen efter bliver familiens 15-årige pige tilset på Næstved sygehus. Onsdag undersøger en vagtlæge den 15-årige pige igen. Og torsdag bliver 11 af familiens 12 medlemmer indlagt. Og her er det så altså for sent for to af familiens børn. De overlever ikke. Det er altså de her møder med sundhedsvæsenet som nu skal undersøges af det der hedder styrelsen for patientsikkerhed og samtidig ja så sætter region Sjælland også en undersøgelse i gang. Den skal afdække forløbet efter der blev ringet 112. Den skal klarlægge, om den akutte indsats øh, i forhold til på det tidspunkt, der bliver ringet 112, om, om det har fungeret tilfredsstillende med, at der har været en tilstrækkelige bemaning ude enheder ude fra vores præhospitalindsats at samarbejde med sygehusene har fungeret tilfredsstillende og samarbejde med andre myndigheder. Peter Geisling, ud fra hvad du ved om det her forløb, er der så noget, der taler for, at det har været særligt svært at opdage de her symptomer, som hele familien til synligheden altså har haft? Jeg siger, det er i hvert fald lettere at, at se det hele i bagspejlet. Man kan sige, det her det begynder med en, en at mavetarmsystemet bliver angrebet, der er diarré, der er opkastning, og senere, nogle dage efter, kommer turen til leveren, den falder hen, og efterhånden som den falder hen, så forgifter den hele kroppen. Hjernen bliver også forgiftet. Det ender med et totalt kredsløbskollaps. To dør af det, og to har fået en ny lever. Hvis man ser på det på den måde, at den sidste del af det, der vil alle jo kunne se, at her er der et eller andet alvorligt galt. Men tager man den første del, den med diarréerne, så er det jo sådan at i Danmark, 95 procent af alle tilfælde af diarréer, hvad skal vi sige, klarer kroppen selv. De skyldes et virus. Der, hvor man skal være særlig opmærksom, det er, hvis diarré har stået på i mere end to uger, hvis der er blod i afføringen, hvis patienten har feber samtidig, hvis man lige er kommet hjem fra et eksotisk land, eller hvis der er kraftige mavesmerter, så skal man være ekstra opmærksom. Men Peter, så er der jo altså til synligheden lidt uklarhed om, hvad det egentlig er familien har spist, hvis de har spist noget. Man siger, det kan være svampe. Hvis det ikke er svampe, hvad kan det så være, der har ramt dem? Ja, jeg vil sige, jeg, jeg holder altså alle døre åbne nu, for de, de her sygdomsforløb vi har set, de passer altså fuldstændig med en forgiftning efter grøn og hvid øh, fluesvamp. Jeg tror ikke svaret på det spørgsmål, det kommer fra lægefaglig side. Hvis man for eksempel tager anatoxin, som er i den grønne fluesvamp, jamen det er ude, i, det, det ud af kroppen i løbet af 36 timer, og det her måltid ligger måske 10 dage tilbage. Så jeg tvivler på, at de blodprøver, mange, mange blodprøver, der er taget, kommer til at give forklaringen på den her forgiftning. Svaret på den her ufattelige familietragedie, den kommer enten fra forældrene eller fra politiet.